Ja! Jeg tror ikke, Jo vil tro på dig, hvis det gik ham dårligt. Okay, det kan godt være. Men så tester jeg ham. Prøv at tage hans rigdom fra ham. Okay. Smerte! Smerte! Se, Jo tror stadig på mig. Ja, det er fordi du ikke har taget hans børn fra ham endnu. Smerte! Smerte! Allah! Allah! Se, Jo tror stadig på mig. Ja, men det er fordi du ikke har taget hans kone endnu. Hvorfor bliver du ved med at tro på Gud? Se alle de onde ting, han har gjort mod dig. Jeg tror på Gud. Det er ikke Guds fejl. Bam! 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 Se, Jo tror stadig på mig. Ja, men det er fordi han er ikke syg nu. Hvordan kan du gøre det her imod mig? Jeg har ikke gjort dig noget. Jeg beder dig. Hvorfor? Hvorfor? Jeg er rask! God eftermiddag. This is my family. Du-dum. Du-du-du-du-dum.